Jeg skal over på Wagner College, som ligger på Staten Island i New York. 19-årige Joachim Christensen er på vej til USA, på vej til at spille i den bedste football college-liga, der hvert år sender spillere til den største liga af dem alle, NFL. Det er kæmpestort. Det er jo noget, jeg har arbejdet for i 2 år, så det er en stor lettelse for mig, at endelig kan lade sig gøre. Jeg er virkelig stolt af ham. Selvfølgelig er det et tab for vores hold, men vi kan jo slet ikke nærme os nærheden den liga fodbold derovre, så det er jo, jeg er stolt over ham, og jeg synes, det er rigtig, rigtig flot af ham, og det vil jeg udleve min egen drøm igennem ham. For at få drømmen til at gå i opfyldelse har den næsten 2 meter høje offensive lineman blandt andet tidligere været på high school i USA. Jeg er udlænding, jeg er underdog i den forstand, men jeg vil gøre alt for at komme på holdet. Joachim Christensen, der til hverdag spiller i Søllerød Gold Diggers, var i februar i Texas for at spille International Bowl for Team World som en af de første danskere nogensinde. Det har ligesom vist Wagner, at jeg godt kan spille fodbold på et meget højt plan. Det er bare stort for den ydmyge fodboldspiller. Det er ikke rigtig gået op for mig endnu, selvfølgelig, men jeg prøver så vidt at tage det skridt efter skridt og prøve at lade det langsomt synke ind. Og Joachim Christensen tager én ting ad gangen. Næste drøm er, at jeg skal derover og så være succesfuld på fodboldholdet. Hvad med NFL? Det tør jeg ikke at tænke på endnu. Det var cool om der. Så var det han Shaq. Minderne vælter frem for Joachim og Christian, når de kigger på billeder fra deres tur til USA. Det var jo helt fantastisk. Altså, at være de 2 første danskere til at komme afsted og repræsentere Danmark til sådan et stort event, det er jeg meget stolt over. Good. Joachim Christensen og Christian Sederqvist har som de første danskere været med i International Bowl. En fodboldkamp mellem USA's U19-hold og et U19-hold bestående af spillere fra resten af verden. Det er lidt skræmmende første gang, ikke? Men så finder man jo ud af, at alle er menneskelige, og jeg, personligt synes jeg ikke, at de var overraskende gode, at man ikke kunne følge med. Nej, niveauet har ikke skræmt de danske talenter. Modsat har det givet dem endnu mere mod på at jagte en collegeplads i USA. Det giver mig lidt mere sult, altså også at vide, at man godt kan hamle op med de her spillere. Ikke? Det giver mig endnu mere lyst til at komme over og spille, når man ved, at man kan gøre sig gældende.